Velkommen til Movie TV, og velkommen til gallepremieren på årets vinder af Guldpalmen, The Square. En film, der trodser beskrivelse, hvor man aldrig rigtig ved, om man skal grine eller græde. Men her til gallaen kommer både filmens svenske instruktør, Ruben Østlund, og to af dens danske skuespillere, Christoffer Læsø og Claes Bang. Og måske kan de gøre os lidt klogere på sagen. Gallepremiere i MPL. Be here or be... The film in itself is based on the idea about the square, that installation piece or the art piece that is the installation in the film. For at komme ind på udstillingen, så skal man tage stilling til, om man er et menneske, som har tillid til andre mennesker, eller om man er et menneske, som ikke har tillid. And that is actually something that me and a friend of mine created. Mm-hmm. So now it exists in two cities in Sweden and two cities in Norway. I mean, the film is about like questioning on how we look on responsibility and how we look on the society in general. Where are the borders of our responsibility? Mm-hmm. So humanistic topics in a modern time. I guess that's what I'm aiming for. Okay. Ej, hvor du dejlig høj. Altså, ja, jeg er lidt lang i det. Skal jeg gøre noget? Nej, jeg tror det... Jeg plejer at gøre sådan noget her. Gør du det? Ja, lige at gå ned i størrelse for mig. Ja. Det vil være sødt. Dags, det er en fantastisk film. Ja, er det? Har du set den? Ja, jeg har set den. Sådan til presseforestilling for et par uger siden. Ja, fantastisk. Det var bare sådan helt overrumplende. Og det vilde er jo, at den er jo både... Man ved jo skiftevis ikke, om man skal grine eller græde. Nej, og det er satirisk, og det er alvorligt. Ja. Er det svært som skuespiller, så skal jeg igennem hele den strøm af kollisioner, eller man skal sige? Det lyder lidt præsentøst. Nej, men altså, fordi det som... Altså, det kan godt være, det lyder sådan en lille smule næsten arrogant at sige det, men det er jo noget med på dagen at lave det, man laver, ja, kan man sige, ikke? Så i dag laver vi denne her, og i morgen laver vi denne her, og så laver vi denne her. Og så bliver det sat sammen, og så får man, tror jeg, den der ting, hvor man sidder og tænker, fuck, skal jeg grine, eller skal jeg græde? Men vi sidder jo aldrig, og altså, jeg er jo aldrig midt i, altså jeg sidder ikke og tænker, om jeg skal både få dig til at grine og græde på samme tid. Jeg gør jo bare det, jeg gør, ja, på den dag, og det er jo rigtig meget sådan noget, der har noget med den her instruktør at gøre, fordi han er jo sådan, lav nu denne her situation, som du kan se for eksempel i filmen, er der jo sådan en interview i begyndelsen, ikke? Ja. Som vi kan minde om det, vi laver nu. Ja, ja, præcis. Så det er jo noget med fucking bare at gøre det. Ja. Og så den næste dag gør, altså, og det er jo på den måde, der bliver sådan en, ja, der bliver den kurve i det, kan man sige, ikke? Hvor man får den der fornemmelse af, fuck, skal jeg grine det her, eller skal jeg græde, eller skal jeg gå ud, eller skal jeg kan ikke holde ud at være her? Altså. For instance, if we took your bag and placed it here, would that make it art? Ah. Okay. Jeg tænkte netop, at jeg sad og så den scene, at hvis jeg skal møde dig, så håber jeg, at jeg giver lidt bedre mening og lidt lettere at besvare mit spørgsmål. Du bliver super fin mening. Ja, ja. I think that I, all of my movies that I've made, I'm trying to find a thing, you know, like exactly when you're looking at life. Life can be comical and tragical and horrifying at the same time. And I think that I try to have that approach in my movies also. So I love when a scene can be very funny at a certain moment and 2 seconds later, you don't know if you're allowed to laugh. No. Stop it. Stop it. Very funny. Jeg vil dog sige, når man arbejder med Ruben, han er forholdsvis tæt på, hvor man spiller. Han sidder ligesom inde i sådan en lille telt, okay, og kigger på en skærm, og man kan høre, at han flækker og griner nogle gange. Men man er lidt smule ukoncentreret, så ved man jo godt, at man har fat i noget af det rigtige, ikke? Ja, ja. Altså selv instruktøren ikke sådan kan styre følelsesregister, ikke? Så ved man, det er fantastisk. I've read that some of the international actors had to, quote, get used to the Swedish direction. What is that Swedish direction they had to get used to? I guess that the Swedish direction is that we do a lot of takes. Okay. We do a lot of takes. And in average, I do around 40 takes. Wow. So for an example, when Klaus or Elisabeth Moss or Dominic West or Christopher, that also is a Danish actor that is in the film, when they are on set the first day, they are very used to doing 5 takes.
But then they have to save their energy, and then in the end of the day, I say, okay, now there's the final 5 takes. Let's do a countdown. Wow. And then we're like, 4 takes left, everybody, come on, you know? And trying to push up some intensity and some, yeah, the feeling that it's an important football game going on. Wow, cool. So they have to save with their energy in a different way when they're shooting with me. Altså, det er jo meget en tidsting at få lov til at bruge den tid, det tager for at komme ligesom ind i det. Ja. Og det er bare et privilegie at få lov til det. Ja. Fordi altså, sådan er det jo ikke på herrens veje. Nej. Men basically vil jeg mest bare sige, at det her har simpelthen været det mest tilfredsstillende, jeg nogensinde har prøvet. Fordi hvis man godt kan lide at arbejde, så kan man jo godt lide at arbejde hårdt. Ja. Og jeg har jo fået her al den tid og al det plads, man overhovedet kan ønske sig som skuespiller til at undersøge enhver fucking scene i den retning, og i den retning, og i den retning, og i den retning. Og skal vi prøve at gøre sådan, eller skal vi... Altså, det har været sindssygt. Det har været... Altså, prøv at høre, jeg ved godt, jeg har sagt det her mange gange i utrolig mange interviews, for den her film er jo kraftedeme ude i hele verden, så jeg har snakket med virkelig mange, men jeg har sagt det her 100 gange, men jeg har simpelthen fået lov til at køre fucking Rolls Royce'en af mit job med den her film, det har jeg. Ja, og kæft, man. Så er der nogen, der har valgt at være lyseslukkere. Det er pludselig fantastisk. En anden ting, som du sikkert også har skulle besvare en hulens masse gange. Men altså, der har jo været de her rygter nu, så du taler jo skide godt engelsk i filmen. Yeah. Altså, det siger jeg bare, fordi det kommer lidt som en overraskelse for mig, fordi jeg synes tit, det er sådan lidt caveman-agtig dansen på engelsk. We're a museum of modern and contemporary art, so we need to present art that is the art of today. Art that is absolutely cutting edge, and the competition is fierce. Det var så elegant, og nu er der jo lige de her rygter om, der lige har været at huske lidt dig som Bond. Jeg kunne godt se det. Kan du selv? Altså, prøv at høre, det er et rygte, og jeg synes virkelig, det er sjovt. Og jeg er meget smiret over det, men det er bare et rygte. Jeg har faktisk mødtes med hende, der producerer Bond, Barbara Broccoli. Ja. Men om et andet projekt. Okay. Så jeg tror, at hvis hun synes, at der var noget om det der, så ville hun muligvis have nævnt det. Det er fiks. Rigtig god aften. Tak for snyderen. Fantastisk igen. og så kom lyset tilbage. Fantastisk. Kan vi lige tage det hele igen? The Square er en frizone, hvor tillid og omsorg råder. I den har vi alle lige rettigheder og forpligtelser. Der har vi den så. Gyldne palme, som The Square vandt tidligere år. Jeg spurgte, om jeg måtte få lov til at holde den, men så fik jeg at vide. No can do.